dag bliver slut, så tager jeg kulden hjem. Min kulde, hun er skrevet. Jeg er jo heller ikke længe. Jeg tænder på mit hjerte og blodet bare lidt og vågner mit sted. Ja, ja, sådan går det tit. Må vi høre jer? Det siger vi. Der må man ryge, der må drikke, og der må slå fortæller lige hvor man vil. Hvad hedder det? Hvad hedder det?